Morten, det bliver til en 2-0 sejr her på hjemmebane til topholdet mod eller topholdet fra AGF. Hvordan vil du beskrive den her kamp? Jamen vi jeg synes ikke vi rammer vores det niveau vi har vist i foråret, både offensivt og defensivt. Offensivt får vi ikke kreeret de chancer, som det er som om det bliver lige ved næsten, ikke? Vi får egentlig fanget dem nogle gange i nogle gode dybe bolde, men det bliver ikke rigtig farligt nok. Og så scorer jeg AGF på to døde bolde. Og det eneste, der ikke måske mod hold som AGF, det er, at man kommer bagud, fordi de er rigtig, rigtig dygtige til at holde bolden i egen række og spille med ekstremt stor tålmodighed, så vi kommer til at løbe rigtig, rigtig meget efter dem. Så selvom at man kan sige, at alt har været positivt i det her forår, og vi har spillet et rigtig, rigtig flot forår indtil videre, så må vi også erkende, at der stadigvæk er et stykke vej op til de allerbedste, som jeg synes AGF er blandt. Ikke? Så, men vi skal ikke klamre os over tæve til et hold, der i dag på dagen er bedre. Vi må arbejde endnu hårdere på at komme op på det niveau. Men er det gameplanen i dag, der ikke helt fungerer, eller er det bare holdet, som går helt ned i dag? Nej, jeg synes ikke holdet går ned på nogen måde. Altså vi lægger os ikke på nogen måde ned, men AGF er dygtigere end os i dag, og vi formår ikke at skabe de chancer, som der skal til for at vinde kampen eller få uafgjort. Og det må vi hjemme arbejde endnu hårdere på. Men jeg synes ikke på nogen måde at vi spiller en dårlig kamp i dag. Altså. Og du får lov til at styre den her midtbane i Hannes fravær. Han går ned på på den her forsvarsplads her. Hvordan vil du beskrive din egen indsats i dag? Nå, men jeg synes, jeg spillede en fin kamp i dag. Kommer for lagt nogle fine bolde op fremad, og synes egentlig, jeg får løbet rigtig meget. Så det var ganske okay, men det kan ikke bruge så meget, når vi taber. Og nu venter der så endnu en svær udkamp mod et af de andre tophold fra Viborg på næste onsdag. Hvad bliver det for en kamp? Jamen det bliver igen et møde med et af de bedste hold i rækken, og muligt endnu mere afklaret hold. Forhåbentlig har vi lidt flere spillere til rådighed. Det er klart, at et hold som os, med et oprykkerhold, men vi er lidt smalle, når det er, at stamspillerne de lidt falder fra som fluer i øjeblikket. Og der forhåbentlig har vi nogle flere spillere til rådighed næste uge, så vi igen kan stille det hold, som måske har haft mest succes. Men jeg synes også, at det er klart, at man skal overhovedet ikke negligere de indskifternes rolle i dag. De gør det så godt, som de overhovedet kan, men det er klart, når man ikke har spillet særlig meget, og man har spillet meget med de samme spillere, så bliver det selvfølgelig svært at komme ind i sådan en kamp mod et godt hold. Kan vi tage til Viborg overraske mod et af de andre topper? Jamen det kan vi i princippet sagtens. Jeg synes, udover i dag, så har vi vist i samtlige kampe i foråret, at vi er fuldt på højde og også bedre end mange af de andre hold. Det var jo første gang i dag, at vi for alvor kan sige, at vi tabte fortjent de to andre nederlag, der har været i foråret. Der har vi kunne lige så godt have fået et point, ikke? Men i dag der må vi sige, at AGF er bedre, og så må vi håbe på, at vi kan træde et skridt op i næste uge og matche Viborg lige så godt, som vi har gjort hidtil i foråret. Jeg vil gå, hvor du går, jeg vil stå, hvor du står.